Vi har lige mødt Enzo. Enzo er en schæfer på et par år, som hvis nok trækker snoren. Tror jeg nok. Enzo har heller ingen ro, og Enzo er stresset inde i sin krop. Og hvorfor er han det? Det er han, fordi der bliver lavet pind. Og det bliver der lavet hver dag. Pind hver dag. Man kommer ud på en græsplæne og kaster pinden. Og det ligner, at det er, at nej, min hund den har en fest. Ja, ja, det kan godt se sådan ud, fordi vi opfatter, at det er, når vi kaster en pind, og hunden kommer tilbage med den, og nu er vi sammen. Det er jordens dårligste leg i hele verden. Fordi det, du gør, det er, at du laver en jagt, men du laver kun tredje og fjerde fase. Første og anden, femte og sjette, dem laver du ikke. Og det er det, specielt femte og sjette, hvor der bliver skabt ro omkring efter jagten og alt det her. Den får du aldrig lavet. Du laver en konstant jagt, den henter byttet, kommer tilbage med det, og nu skulle den egentlig være død, men det er den ikke. Nu render den afsted igen, den her pind. Og så bliver den ved at blive stresset på den her måde. Nå, men glem nu den der bold og pind, ikke? Jeg vil gerne vise jer Enzo, at han, vi har lige fået ham, han skal være her i 14 dage. Vi skal træne ham selvfølgelig omkring alle de her ting. Og vi skal selvfølgelig vise ham nogle alternativer til den her pind. Og de leger ikke bold, det er bare pind, ikke? Men bolden er lige så slem. Skal vise nogle alternativer til, et, at vi vil gerne have ham til at lære at gå pænt. To, vi vil gerne have ham til at lade være og lave udfald mod andre hunde, fordi det gør han også. Så det vil vi også gerne have ham lov, eller vise ham, at det skal han holde op med. Og det gør vi selvfølgelig med de her 6 øvelser, som der er inde under hunden trækker, inde i vores VIP Academy. Jeg kan se, han trækker bare frem. Nå, jeg vil noget. Og hvis jeg bare kommer en lille smule frem, nu gør jeg det rigtigt, nu bliver jeg stående, virkelig, så han ikke lykkes med at komme frem. Men det, man har gjort, det er, at man er gået frem og sagt, nå, det er det. Så er det ligegyldigt med at trække. Så kan jeg sagtens leve i trækket, siger hunden. Jeg er da ligeglad. Jeg kommer jo frem, jeg får det, jeg gerne vil have. Men det lærer vi ham selvfølgelig med de her 6 øvelser, som vi altid træner. Dem skal I nok få lov at se nogle af her på Facebook også. Et par stykker af dem, hvordan vi starter op. Og det er jo med til, at der er 1, han går pænt. 2, han lader være at trække. 3, får ro på. 4, vi laver nogle alternativ lege, som er dybt alvorlige. Hvor det er, at vi indøver alle de her ting, som der også er i de 6 øvelser. Så det er det. Det er bare for at vise jer. Nogle gange så savner I at sige, ja, er det også trakten virkelig, den der hund der? Ikke? Ja, det gør de. Det er ikke bare noget pjat og pjank, når jeg siger, at det er, at nu vi går igennem de 6 øvelser, og nu er den holdt op med at trække. Ja, men den ligner slet ikke en, den træk fra starten af. Nej, det gør den sjovt nok ikke, fordi de der 6 øvelser, de virker. Så det er det. Og du kan se dem, som sagt, på Akademiet. Og det, vi får øvet også folk, ikke folk og hunden til at holde op med at hoppe op af os, for det kan ikke betale sig, når det er, ikke? Men det er en anden video, men det er også med i det. Så ja, det er sjovt nok, gennem de 6 øvelser her, så kommer hunden til at lære roen, lære balancen, gøre tingene kontrolleret, gøre det sammen med os og alle de her ting. Om han trækker, ja, det gør han. Hans negle er så korte her, og det betyder, at det er, at han enten graver eller trækker. Han tager sig og i øvrigt også en pind hjemme i haven og graver ned evigt altid og gemmer det her, hvilket er meget naturligt. Det her ved at gemme et kødben, så er det bare en pind, som der har en stor værdi, som så gør det i stedet for. Ikke? Men det var bare det. Så kan I se, hvad det er, jeg har arbejdet med til at starte med. Så det vil jeg gå hen og gøre, og så kan I andre jo vente og se, hvad det er, det er. Kom, dreng. Nu er han lige inde i alt det her. Så kan vi lige have det ud. Sådan der.